seere, lyttere. Velkommen alle sammen til dette pressemøde. Og glædelig påske til jer alle sammen. Vi har fået oplysninger overrakt fra Landslægeembedet, og alle de prøver, vi har fået i mellemtiden, de har været negative, så der er ikke flere smittede, og det er glædeligt. Og således så er de opstramninger ude på kysten, der ellers var planlagt, dem undgår vi foreløbig. Men den der restriktion med, at ikke over 100 mennesker skal samles ude på kysten, men selvfølgelig vil vi opfordre til, at folk ikke samles i store flokke og være sammen. Fordi vi har erfaret, når vi holder afstand, så har det hjulpet rent faktisk. Og omkring hygiejne. Hygiejnerådene har også virket, så derfor, hvis du skal hoste eller nyse, så er det i albuen, og vi skal ikke omfavne og kysse hinanden i flæng. Og hvis vi føler os lidt syge, så må vi også isolere os selv gerne. Det er en kraftig opfordring til at gøre det. Hvis vi føler os lidt usunde og syge, så skal vi blive hjemme. En glædelig nyhed er, her i centret i Nuuk, butikkerne i første salen har været lukket indtil nu. Her vil vi lempe på indstillingerne, således at forskrifterne til disse vil være udført i morgen. Så vil vi give mulighed fra på onsdag. Men selvfølgelig også, når vi er i butikkerne, så skal vi altså rent faktisk holde lidt afstand til hinanden. Og vi skal også huske på, at centret, når centret åbner, så at folk så skal så at sige invadere i flæng. Vi skal selvfølgelig handle, men det skal ikke være et samlingssted som sådan. Også der skal vi holde fysisk afstand til vores medmennesker. Jeg vil også nævne her, at her i ugen, hvis vi ikke støder på smittede i den kommende uge, så vil skolerne og institutionerne vil gradvist blive åbnet derefter. Således vil Nuuk så også blive gradvist tilpasset til forhold ude på kysten. Således at de forhold, der gør sig gældende ude på kysten, også vil gælde for Nuuk derefter. Og nu vil Henrik fremlægge lidt. Værsgo, Henrik. Tak for det. Ja, som Kim siger, så er der fortsat ro på. Vi har nu testet noget over 900 mennesker her i landet, og der er stadigvæk ikke kommet nogen nye positive. Vi har også brugt tiden her hen over påsken til at øge vores overblik over, hvor vi har testet, hvor har der været syge, og hvem er det, der er blevet smittet. Og vi har også kigget på, hvornår disse mennesker, der blev smittet, hvornår de kom ind i landet. Fordi mindst 5 af de smittede faktisk selv bragte smitten herind. Og det var helt til begyndelsen af marts måned. Og den sidste smittede, som vi kender, som selv bragte smitten ind, ja, det er faktisk tilbage til den 16. marts. Senere har vi så haft den lokale smitte i Nuuk. Men den sidste, der blev testet positiv, blev testet lige i slutningen af marts måned. Det betyder ikke, at vi kan være helt sikre på, at der ikke er smitte i byen.
Slet ikke. Vi vil gerne være lidt mere sikre og have lidt mere tid. Der kan være syge derude, som ikke har henvendt sig til sundhedsvæsenet. Og som alle ved, kan der gå op til flere uger, fra man bliver smittet, til man bliver syg. Vi er også meget opmærksom på, at der jo stadigvæk kommer personer ind. Der kommer syge herop fra patienthjemmet, hvor vi ved, der har været smitte. Der kommer andre, som har været blandt smittede. Der kan komme nye tilfælde overalt i Grønland. Netop fordi der bliver alligevel ved med at komme nogle mennesker ind. Så derfor er det fortsat afgørende, at alle er opmærksomme på, om de selv er syge, eller nogen i deres omgivelser er syge, med tegn på covid-sygdom. Og hvis det er tilfældet, at man så sikrer, at de straks får fat i sundhedsvæsenet. Så vi kan følge vores strategi om fortsat indtil videre at holde Grønland smittefrit. Vi tror efterhånden på, at det kan lade sig gøre ved en fælles indsats. Lidt andet godt nyt. I går fik vi lavet de første testresultater på vores eget laboratorium her i Nuuk. Her i begyndelsen vil vi køre dem dobbelt. Så vi sender en test til København og tester en her. Men det ser ud som det virker. Vi er fortrøstningsfulde. Og det vil være med til at forbedre overvågningen af smitteforholdene her i landet. Tak. Tak til landslægen. Henrik sagde og præciserede, at det kan godt være, at der stadigvæk går syge rundt her i byen. Men det ved vi ikke, selvfølgelig. Og hvis vi har bekendte, som vi kan se har tegn på sygdom, så må vi opfordre dem til at henvende sig til sundhedsvæsenet. Og her vil jeg kraftigt opfordre kysten. Jeg har sagt, at vi må godt bevæge os rundt omkring i de daværende kommuner fra før 2009. Men her har vi har fået oplyst, at der er både, der kører i pendulfart imellem byer og bygder og byer. Disse må stoppes. Helt klart. Frem til 1. maj, der skal vi så vidt muligt isolere os i vores daværende kommuner fra før 2009. Hvis vi ikke har livsnødvendige forhavner, vel at mærke. Og vi må følge forskrifterne. Dem, der ikke følger forskrifterne, de er til fare for folkesundheden. Og hvis der er nogen, der er smittet, så vil de være med til at sprede smitten unødvendigt. Og det må vi undgå. Men jeg vil sige frem til nu, de sidste oplysninger, vi har fået her på det sidste, viser, at vi ikke har fundet nye tilfælde af smittet. Så det viser, at et stort flertal af befolkningen følger myndighedernes indstillinger. Det er klædeligt.
Og det bevirker, at den ikke smittes unødvendigt meget, smitten. Jeg har sagt, og jeg skal gentage, her i ugen, hvis vi ikke støder på flere smittede her i byen, Nuuk, så vil vi fra næste uge begynde en gradvis åbning af skoler og institutioner er en målsætning. Så derfor er forberedelserne allerede i gang for dette. Og på onsdag, så vil førstesalgsbutikkerne i centret, dem har vi også fundet en løsning for, således at de kan åbne fra på onsdag. Og yderligere, der blev nævnt i forgårs, at de stramninger, der skulle foregå ude på kysten, og den der med, at man kan samles med 100 individer ad gangen, det. Men selvfølgelig, vi holder stadigvæk fast på den 100-mands samlingsrestriktion. Men her må vi præcisere, at vi må stadigvæk undgå, at vi samles i store flokke. Hvis pressen har spørgsmål, Jensine eller folkeskolen og børneinstitutionerne, de skal åbnes. I skaber vej for, at de kan åbnes. Har I sat dato på? Hvad er det for nogle forberedelser, der mangler I nu til, at vi faktisk kan åbne disse? Her kan jeg sige, frem til nu, altså hvis vi ikke støder på flere smittede i kommende uge, så vil vi begynde. Vi arbejder for, at vi gradvist åbner skoler og børneinstitutioner. Vi har en forberedelse. Vi har forberedt, hvordan de skal genåbne, og vi har en forestilling om, at folkeskoleelever og pladsforhold har vi klargjort forskrifter til, at man skal benytte dagen fuldt ud, således at undervisningen kan foregå i betryggende omgivelser. Men frem til nu, så sker undervisningen stadigvæk via IT i kommende uge også. Men selvfølgelig forberedelserne er i gang, således at vi kan blive mere fleksible i forbindelse med driften af folkeskolen. Således at vi skal undgå alt for mange skoleelever samlet på en gang. Men det er en forberedelse, der må gøres i tæt samarbejde med kommunen selvfølgelig. Det her. Og Henrik, hvis der er tilføjelser til, eller Jensine. Et spørgsmål til Henrik. Langt om længe fik vi vores eget laboratorium. Hvorfor dobbeltkontrol? Hvorfor skal halvdelen, hun har vist misforstået det, hvorfor skal halvdelen af prøverne stadigvæk sendes til København for at blive undersøgt? Det vi har gjort i går, det er, at vi har spurgt om tilladelse til patienterne, om vi måtte tage 2 prøver på dem. Og så har vi sendt den ene afsted med flyet her til morgen, og den anden har vi undersøgt på laboratoriet i går eftermiddags og her sent i går. Så det er for at lave en dobbeltkontrol, indtil vi er helt sikre på kvaliteten af det, der laves her. Det er vanskeligt i øjeblikket at få det optimale udstyr, de optimale reagenser, og derfor er der en del vanskeligheder forbundet med at etablere det her laboratorium, men vi har fat i nogle gode folk, der kan håndtere det. Når den kører for fuld kraft igen, hvor mange mennesker kan I så til den tid undersøge dagligt og få hurtige prøvesvar fra den? Ja. Det kan vi ikke helt sige nu.
Men vi vurderer, at vi vil have fuldt ud tilstrækkelig kapacitet. Vi har indtil nu ikke haft nogen dage, hvor vi har haft mere end cirka 70 undersøgte. Og det vil vi kunne håndtere. Vi vil få nogle udfordringer, hvis det bliver væsentligt flere. Men så har vi også andre muligheder, vi i så fald vil kunne arbejde med. Vi har gang i mange forskellige projekter. Og formand for naalakkersuisut, folkeskoler og børneinstitutioner, en gradvis åbning bliver der arbejdet for, men her på landet, trafikken, personbefordring her i landet, jamen, der bliver sagt, at man kun kan bevæge sig igennem imellem disse kommuner fra før 2009. Men efter 30. april, hvis dørene skal åbnes på vid gab, vil vi så få mulighed for at rejse til og fra kysten ind til by, ind til Nuuk, også via lufttrafikken. Frem til nu er det en målsætning, at vi har restriktioner frem til 30. april. Så derfra, så vil vi nok vide, hvordan vi foretager næste skridt. Vi har allerede sagt fra starten af, vi vurderer fra dag til dag, fra time til time, der kan der komme ændringer, hvis vi støder på problemer. Så derfor, frem til nu, så opfordrer vi kraftigt, at man ikke bevæger sig ud af sin bygd eller by. Men selvfølgelig, hvis du af erhvervsmæssige grunde er nødt til at bevæge dig til din næste by eller bygd, måske indhandle fisk, så vil disse muligheder kunne benyttes. Men den der med bare at rejse frem og tilbage, bare for sjov, hvor jeg vil sige, det vil vi opfordre ikke at gøre. Så derfor, frem til 30. april, så det har vi også gentagne gange sagt. Prøv at lade være med at bevæge jer unødvendigt rundt omkring i bygder og byer. Så først efter 30. april, så vil vi vide, hvordan billedet vil se ud. Således. Tak. Med hensyn til alkoholforbuddet, så udløber det onsdag den 15. kl. 10. Ved I noget om det skal fortsætte derefter? Jeg ved, hvad der skal ske derefter. Selvfølgelig. Det er en ting, der skal vurderes grundigt. Men frem til nu har vi ikke fundet flere tilfælde. Så skal vi også vurdere, hvorvidt vi skal fortsætte med den spiritusrestriktion. Men det har vi ikke så at sige taget et standpunkt til frem til nu. Så siger I, at fra onsdag så er det muligt at åbne flere butikker i Nuuk-centret. Der er jo også andre ting, der er lukket her. Der er fitnesscentre, der er sportsklubber, der er frisørsalonger, fysioterapeuter, alt muligt andet. Er der noget nyt omkring lukning af dem her i byen? Frem til nu, så holder vi disse lukkede, fordi det er direkte kontakt, fysisk kontakt. Så de er lukket frem til 30. april. Tak. Så er der arbejdspladser, hvor man har opfordret til, at folk arbejder hjemmefra, og man ikke sidder for mange samlet. Det fortsætter så måske også til 30. april. Er det kun omkring skoler og institutioner, I begynder at lukke langsomt op, eller er der andre ting, vi skal være opmærksomme på? Frem til nu. Det her, vi arbejder med forhold i folkeskoler og børneinstitutioner. Og som sagt, også myndighedernes arbejdspladser, så vidt muligt skal så mange som muligt arbejde hjemmefra stadigvæk, og det vil vi opfordre til, at man gør, fordi det er der ikke noget odiøst i. Vi ved jo, hvad formålet er. Tak. IA's formand mener, at erhvervspakkerne skal justeres
fordi det ikke måske er helt nok, efter hans mening, hvad der bliver hjulpet til erhvervslivet nu. Er I villige til at gå ind i en forhandling om man skal gøre mere med erhvervspakker? Når IS formand og andre partiformænd, hvad de enkelte formænd, vi har forskellige standpunkter. Så frem til nu kan vi sige, vi arbejder tæt sammen med erhvervsdrivende, SIK, KNAPK og selvstændige erhvervsdrivende. De holder møde 3-4 gange ugentligt. De vurderer forhold løbende. Så derfor kan jeg ikke på nuværende tidspunkt stående sige, at vi skal gøre således og således. Vi har afsat 455 millioner ekstraordinært til disse pakker, så derfor fordelingen af indholdet af disse pakker, det er andre, der skal beslutte. Så derfor, men hvilke forskrifter, der skal følges, det er eksperter, der har arbejdet med disse forhold. Så derfor er det alt for tidligt at sige, at vi pøser flere miler over i den kasse. Lad os lige vurdere det igen og igen det her. Vi er i vej imod en gradvis åbning. Så turistbranchen er hårdt ramt. Hotelbranchen er under stort pres. Så derfor er der mange forhold, der skal så at sige vurderes løbende herfra. Nu var det jo en rimelig bred beslutning i Inatsisartut at lave de her hjælpepakker og sætte pengene af til det. Når nu de her penge skal findes, det har vi jo hørt, at det er noget, I arbejder på nu og skal arbejde på i fremtiden. Er det så noget, I vil invitere til forhandling med blandt alle partier, eller er det noget, Naalakkersuisut selv vil beslutte i forhold til, hvordan pengene skal findes på finansloven? Om hvorvidt om der er anlægsopgaver, der kan så at sige udskydes et stykke tid, og det er partierne også blevet medtaget i vurderingen af. Her er det vigtigt at diskutere, hvad forestiller vi os i forhold til anlægsopgaver. Hvilke skal man prioritere? Hvilke kan man udskyde lidt? Der er forskellige forhold, der skal vægtes i denne forbindelse. Men i sidste ende, så er det Naalakkersuisut, der er ansvarlige. Selvfølgelig, vi arbejder tæt sammen med partierne, og det skal vi jo selvfølgelig også gøre. I forbindelse med vægtning kan der fremkomme forhindring om, hvem der skal være ansvarlig. Og det bedste vil være et tæt samarbejde med partiledelser tæt. Og Jensine. Den politiske samarbejde, efter hvad jeg kan forstå, så er alle partiformændene i tæt samarbejde omkring målsætninger. Men selvfølgelig formandskabet i Inatsisartut omkring forårssamlingen, der har formandskabet taget noget op. Der er lidt i karambolage med din målsætning. Hvordan tænker du på, så at sige, samhørigheden mellem Naalakkersuisut og Inatsisartut i forbindelse med den kommende 10 samarbejder? Her vil jeg sige, at partiformændene, det er vigtigt, at vi arbejder tæt sammen med partiformænd. Og ved dette tætte samarbejde, der må vi også præcisere, hvor meget ansvar vi hver især har. Hvordan skal vi sige? Partiledelserne skal ikke være gidsler i forbindelse med forskellige forhold. Vi kan ikke komme udenom, at vi skal gøre tiltag i fælles ansvarlighed.
Vi har et ansvar som naalakkersuisut i forbindelse med vores arbejder. Så derfor er det vigtigt, at partierne delagtiggøres i vægtningen af forskellige forhold og i enighed med partiformanden. Det kan godt være, at der er partimedlemmer, der ikke er enige med partiledelsen. Naalakkersuisut bliver gjort ansvarlige. Vi har kun et 2 medlemmers flertal i vores mindretalsregering, så derfor er der stort behov for, at vi vægter alting i vores regering. Og spørgsmål fra Jensine. Formandskabet, alle partier. Jeres opfordring til at stoppe forårssamlingen, at der ikke var accept til fra formandskabet, så kan det være, at I ikke skal bruge jeres ressourcer i bekæmpelsen af coronavirus, at I så skal bruge jeres ressourcer på at så at sige samarbejde med Inatsisartut. Her kan jeg sige, vi har et beredskabsteam, der arbejder i selvstyret. Vores kontorlandskab er tom, stort set tom i dag. Så hvis Inatsisartut skulle samles pludselig, så vil der være udfordringer i forbindelse med forskellige opgaver. Men formanden for Inatsisartut har fremsagt, at hun vil vurdere fra måned til måned i Inatsisartuts formandskab om hvad der kan ske i den nærmeste fremtid. Men formændene for partierne har udtrykt klart, at de ønsker dette. Men selvfølgelig formandskabets vurdering på det således er jo, det har vi taget til efterretning. Formandskabets udmelding. Tak. Når vi tænker på de prøver, testprøver, undersøgelse af testprøver herfra, kan du fortælle, hvor mange prøver I har undersøgt frem til nu her i Nuuk? Henrik? Ja, vi har kun undersøgt dem fra i går, og det var 16. Der var ret stille. Vi undersøger nogle flere i dag. Kim, når vi tænker på nu, at folkeskolerne og uddannelsesinstitutionernes gradvise åbning nævnte du, men når vi tænker på for eksempel eksamenerne, de ældste klassers eksamener, de er lige op over. I Danmark, der har man besluttet, at de uddannelsessøgende skulle vurderes på baggrund af deres årskarakterer. At de skulle benyttes i stedet for deres eksamen, så at sige. Her. Hvad har vi af planer for landet her i denne forbindelse? Allerede for et stykke tid siden har vi opstartet, så at sige, undervisning via IT, så derfor. Jamen, der er tiltag i gang for at gøre det muligt, at der kommer op i eksamen. Men det på trods, så vil jeg nævne, denne uge her, vi går ind i, hvis vi ikke støder på flere tilfælde, så er der allerede forberedelser i gang for, at folkeskolerne og børneinstitutionernes genåbning gradvise. Ikke sådan. Det skal ikke være sådan, at vi først på næste uge lige pludselig beslutter, nu åbner vi i morgen. Vi har altså forestillinger i gang, og vi har forberedelser i gang, og forskellige scenarier har vi forberedt, og vi skal arbejde ifølge forberedelserne. Kommunerne er delagtiggjort på tæt hold, så jeg er ikke bekymret over det vi forbereder.
Vi har selvfølgelig hørt de danske udmeldinger omkring eksamener. De har garanteret også vurderet i Danmark, hvordan og hvorledes det bedst vil være. Tak. I forhold til, om der skal være en forårssamling eller ej, så siger du, I har udfordringer med, at at der er tomt på gangene i tårnet og så videre, at medarbejderne ikke er der til at lave de nødvendige ting. På rigtig mange arbejdspladser, så arbejder folk jo hjemmefra i øjeblikket, og ligesom laver det, de plejer at lave, men bare fra et andet sted. Har I udfordringer med det i forhold til jeres systemer, eller arbejder jeres folk også hjemmefra? Så rundt dem. Ja, de arbejder hjemmefra, de ansatte selvfølgelig. Men det på trods, så er der forskellige. Hvis vi skal holde en samling, jamen, så skal vi forberede forskellige ting også. Forskellige forberedelser, som vi ikke bare lige kan løse hjemmefra via internettet. Man skal sidde i samme rum og holde møde. Så derfor vil udfordringen være meget stor. Hvis beredskabsmandskabet skal sidde hen ved naalakkersuisut-tårnet, vi skal jo holde de ansatte adskilte. Tak. Tak. Da vi stoppede trafikken, så er rejseselskaberne her i landet, de må være ramt hårdt. Den økonomiske status generelt frem til nu, de miler, der er mistet nu, har I tal på, hvad vi har mistet? Hvad er status økonomisk? Og som det andet, hvad er der et tiltag over for rejseselskaberne? Økonomisk råd har fremlagt forskellige ting for et par uger siden, og hvilke undersøgelser og forskellige undersøgelser om, hvor store miler er det, der mistes. Så der er arbejde i gang for at undersøge, hvor mange miler, der bliver mistet i denne forbindelse. Det er ikke bare selvstyret. Vores enkelte selskaber, private virksomheder bliver ramt. Alle bliver ramt. Der er forskellige forhold, der skal undersøges. Vi skal undersøge, hvor er det, vi mister indtægter. Og hvad kan konsekvensen være for de enkeltes virksomheder, det mistede? Selvfølgelig er der afsat miler, som man så at sige kan benytte som hjælp for at lette problemerne for de enkelte virksomheder. Og det er virksomheder. Det er for at hjælpe virksomhederne, at vi har afsat de miler. Også de ansatte selvfølgelig. Omkring turismeoperatører. Det er på verdensplan, vi bliver ramt af det her. Selvfølgelig også bliver vi ramt her i landet på denne front. Så derfor vil det få økonomiske følger. Det kan ikke undgås. Men enkelte selskaber er i gang med forberedelser. De har samtale med bankerne, deres banker, om hvad de kan gøre af tiltag. Selv deres gæld bliver udskudt, så at sige, fra 10 til anden. Altså, i forhold til, jeg går lige tilbage til samlingen, fordi kan man ikke frygte, at landet går en lille smule i stå, hvis ikke der bliver en forårssamling? Og nu hvor der er lavet en ekstra lovgivning, som gør, at I har nogle videre beføjelser, kan man så ikke gøre det lovligt at lave en samling, hvor man også mødes på Skype, ligesom rigtig mange andre virksomheder gør i øjeblikket, når de holder møder? Kan det så ikke bruges for, at I også ligesom kan arbejde videre med de politiske tiltag i landet, som ikke har med corona at gøre? Først vil jeg sige, vort land går ikke i stå, vil jeg præcisere. Også de politiske arbejder. De forskellige politiske arbejder, de bliver udført nu. Forskellige forslag
bliver behandlet af enkelte medlemmer, og det er ikke første gang, at vi ikke har afholdt forårsmøde. I 2018, der havde vi heller ikke en forårssamling. Der afholdt vi valg. I forbindelse med de forskellige forhold, så er der altid muligheden, at vi kan organisere os således. Den ekstraordinære situation, bekæmpelsen af covid-19 her, det er jo i denne forbindelse, at der er langt under halvdelen af vores ansatte arbejder direkte på deres kontor i forbindelse med beredskabet. Resten arbejder hjemmefra. Således er jeg ikke bekymret for, at landet går i stå i denne forbindelse. Forskellige opgaver bliver udført nu. Tak. Således omkring vores pressemøde kan vi til at afslutte nu. Men opfordring til befolkningen frem til nu, i de sidste uger, er vi ikke stødt på smittet af covid-19 de sidste par uger. Så derfor, borgernes indsats har været virkningsfuld. Tak fordi I har fulgt myndighedernes opfordringer og indstillinger og landslægens ord også omkring, så at sige. Vi kan altså sige, at vores kamp imod covid-19 gradvis går hen mod den rette vej. Men her vil jeg gentage igen, jeg er ikke sejrssikker endnu. Dagen vil oprinde, hvor jeg med glæde kan sige, at nu har vi en vaccine eller medicin imod sygdommen. Men så derfor myndighedernes opfordringer og indstillinger, følg dem. Og så vidt muligt, rejs ikke unødvendigt af din bygd eller by frem til den 30. april. Så vi har hånd i hanke med det. Så vi vil fremkomme med nye indstillinger efter 30. april. I er alle sammen glædelig anden påskedag.